i dag så skal vi følge vores vinterferietur. Vi skal til London i vinterferien, og vi kommer til at poste videoer hele ugen. Men i dag så skal vi altså følge turen i flyveren. Vi sidder allerede på gaten og venter på, at flyveren kommer, og at vi skal afsted på flyveren. Nu er vi kommet ombord på flyet, og lige om lidt så sagde højdepunkterne ud af vinduet. Alle de ting, vi så ud af vinduet, og nogle af de lande, vi kunne se ud af vinduet. Skyerne, og selvfølgelig også, når vi letter. Frem, og man kan ikke bo på Tower Hotel uden at gå over og se Tower Bridge. Og selvom vi har turistdag i morgen og vlogger derfra, så skal man lige hen og se Tower Bridge. Og så står vi her, og så ses vi i morgen til både roomtour, scones og kronjuvelerne.